Her er Sten Lampe. Han driver en lille pølsefabrik i Haderslev med 22 ansatte. Ligesom masser af andre danske virksomheder på samme størrelse, drømmer Sten om at vokse. Han vil sælge mange flere pølser. Vi brænder for det der ved at lave pølser. Slagter Lampe har eksisteret siden 1939, og Sten er 3. generation i slagterfamilien. Sten har allerede en gang haft besøg af 3 toperhvervsfolk. De skal gennem 6 måneder give Sten en vitaminindsprøjtning, så han kan nå sit mål og undgå at blive spist af konkurrenter fra hele verden. Eksperterne fandt hurtigt ud af, at direktør Lampe bruger for meget tid ude blandt sine pølser og alt for lidt tid på kontoret. Han hygger sig med at gå rundt og sådan eksperimentere. Det er sådan lidt, det giver jo gæveløs inden for pølser, ikke? Ja, men han har nogle ambitioner om, at han gerne vil gøre virksomheden større. Han vil gerne vokse den her virksomhed. Og der skal noget andet til. Og det er at slippe pølsefarsen og begynde at tænke i strategier og ledelse. Du er direktør for pokker. Ja, men jeg skal ligesom have lov til at være med til. Men selvom man er direktør, er det ikke altid let. Første overvindelse er at uddelegere ansvar, så Sten kan vise sine medarbejdere tillid, og samtidig selv få mere tid til at være leder. Det er at skabe noget bundlinje. Og det er ikke at tage sig af frokoststuen, der ellers trænger til en kærlig hånd. I stedet skal han give det ansvar fuldt og helt til en medarbejder. Men det er svært ikke at blande sig i alting på gulvet. Hvordan går det mon Sten? Kan han ændre sig fra driftsleder til direktør? Der er nu fuld gang i planlægningen af den nye frokoststue. Ja, det er Stella fra Lampe. Stella har fået ansvar for projektet af Sten. Det er fint. Så ses vi tirsdag. Godt. Ja. Morgen. Maleren er bestilt, og det samme er møbelkatalogerne. Der er forskellige bordstole. Selvom Sten egentlig har givet ansvaret fra sig, vil han gerne lige følge med. Men det må gerne være lidt flot. Ja. Er det rigtigt? Ja. Jo. Så kunne man da godt have sådan en reol her over væggen med nogle rum i. Men det var måske også ude på den anden side, man lige skulle have stående. Ja. Sten har et problem med tillid til sine omgivelser, og det synes jeg, han skal bearbejde. Fordi at hvis han skal løfte de opgaver og de mål, han gerne vil, så er han nødt til at uddelegere. Og hans stærke side er jo ikke at finde ud af, hvad farve væggen skal være nede i spisestuen. Det er jo ikke hans stærke kompetence, det er jo ikke der, han skal bruge sit fokus. Det er på forretningen. De 3 eksperter er nu på vej til Haderslev for at hjælpe slagter Lampe med at fokusere på de rigtige ting, så hans virksomhed kan vokse. Kimi Christensen er ansvarlig for personaleudviklingen i AP Møller Terminals. Hun har gjort kometkarriere og er udstationeret i Haag, hvor hun har ansvar for 15.000 ansatte. Sammen med Kimi Christensen er Ralf Lodberg, der er chefrådgiver i kommunikationsfirmaet Advice. Danmarks største virksomheder som Carlsberg og Novo Nordisk køber gerne hans ekspertise inden for markedsføring. Den sidste er Lars Fonet, der er direktør i Grundfos Management, en af de tunge drenge i dansk erhvervsliv. Hans største ansvar er at gennemføre Grundfos' visioner og strategier på verdensplan. Hvor meget er sket, hvor meget af det, du siger, er sket op i hovedet, og hvor meget er egentlig sket i handling, ikke? Fordi det er selvfølgelig syretesten på, om det rykker noget. Det er også, der sker noget i handling, selvfølgelig. Oplever I, at han har reelt lyst til den her forandringsproces? Jamen, jeg oplever ham som han vil frygtelig gerne noget mere, men jeg tror, han har stadigvæk svært ved at finde vejen. Men hvis han vil vækste i den her virksomhed, hvilket jo han siger, han vil, så kommer det ikke af sig selv. Og
Og der skal han have styrket organisationen. Hvis nu vi var kommet ind i en virksomhed, der var i total krise, som ikke kunne afsætte sine produkter, så ville den der brændende platform nok også være der til at sige, jamen så gør vi altså heroisk sådan og sådan og sådan for at ændre det. Og der er hans udfordring lige nu, at det går på nogle områder går det faktisk meget godt. Og det gør også, at det bliver svært, fordi han har en risiko for ligesom at plumpe i vandet. Ikke? Hvis der skal tilføres en salgschef, hvis der skal tilføres yderligere ressourcer, så vil det jo på kort sigt betyde en del for bundlinjen i den her virksomhed. Der har man fået nogle springvise omkostninger, som er ganske betydelige for den her virksomhed. Og det er jo egentlig det helt centrale her. Ikke? Det er jo, at hvis han gerne vil vækst, så skal der også ske nogle forandringer. Men i mellemtiden er Sten i gang med at gøre, som han plejer. Han engagerer sig i detaljerne frem for de store linjer i virksomheden. Vi skal lige snakke et par ting igennem omkring vores personalrum her. Ja. Jeg gik og tænkte på nogle ting her i fredags, så dem skal jeg lige fortælle jer. Jeg kom sådan til at tænke, jeg synes egentlig, at det her det går lidt for stærkt. Altså, eller ret meget for stærkt faktisk. Fordi jeg føler slet ikke, vi er der. Jeg føler slet ikke, vi er der, hvor vi begynder at male her. Fordi vi begynder ligesom bare at male en farve op nu, uden at vide egentlig, hvad det er for nogle møbler, vi kunne tænke os. Hvad er det egentlig for nogle ting? Jeg har slet ikke noget billede af, hvordan I forventer, at det her det kommer til at se ud. Så jeg har stoppet ham maleren. Godt, jamen jeg kan høre, I er med på den. Jamen så er vi i gang med. Okay. Det er anden gang Kimi besøger pølsefabrikken. Hvad Sten? Hvad er det? Havde vi ikke en aftale? Jo, vi har så. Hvad gik der galt? Jamen, vi er midt i den. I er midt i den? Stadigvæk. I forhold til frokoststuen går det ikke helt efter aftalen. Til gengæld er der andre områder, hvor Sten faktisk er begyndt at give ansvaret fra sig. Jeg har uddelegeret spegepølse, røgovnene. Dem gik jeg selv og passede og sørgede for, at de kom ind og kom ud og kom op i modensrummet. Og det har jeg så uddelegeret til vores produktionsmester René nu. Det er en stor, hvad skal jeg sige, det er en væsentlig del. Okay. Fordi det er hver morgen og hver eftermiddag, man lige skal have det kigget efter. Og så tit så skete der det, kan jeg jo se nu, da jeg har tænkt over det. Så var man i gang med det, og så var der lige et eller andet, der gjorde, at man blev hængende. Og så lige pludselig, så var der middag på en eller anden måde. Så var den der også lige gået. De der ting, man lige skulle have lavet inde på kontoret, jamen, de lå så først til over middag, og så blev de skubbet til næste dag mange gange. Ja. Så det, jeg hører dig sige, det er fra at være produktionsmanden, så er du gået hen og blive mere sådan ledelsesmæssigt fokuseret. Ja. Men hvad gik der så galt hernede? Tog du bolden til dig igen? Det kan jeg næsten regne ud jo, når du siger det på den måde, du gjorde det på vi, og så endte du med at sige jeg til sidst. Tog du bolden til dig igen? Nej, det føler jeg ikke. Okay. Men jeg gik ind og stoppede, fordi at vi hang fast. Vi kom ikke rigtig i gang. Så var det fordi, de ikke forstod det, du uddelegerede, eller fordi du også selv manglede at få lidt mere, sat rammerne lidt mere fast? Ja, det var det. Men hvis vi lige fjerner sig fra det ene punkt her, der hedder kantinen, oplever du så, at du nåede nærmere det mål, du gerne ville, da vi oprindeligt startede sådan, sidste gang? Jeg gør mig nogle flere overvejelser omkring ledelse nu. Jeg var et eller andet sted også kørt fast, tror jeg. Fordi at jeg så egentlig mig selv som en, der skulle være alle steder. Som en, der både skulle passe røgovnen, være leder og også passe kunderne og holde kontakt. Og det var ligesom det, som jeg kunne ikke rigtig se, at jeg kunne uddelegere, tror jeg. Jeg tror egentlig, det var det, jeg ikke kunne se. Men nu har jeg så gjort det, og det klarer de jo fint. Det kan jeg jo. Selvfølgelig gør det. Hvad mener du kan gøre for, at den resterende organisation også oplever en forandring? Jamen det vi mangler nu, det er jo det her personalemøde, hvor jeg fortæller omkring organisationsplan, hvor jeg fortæller omkring strategiplan og sådan nogle ting. Velkommen til Norden, og jeg går ud fra, at I er ved at være klar med noget. Sten har for første gang inviteret alle medarbejderne til frokostplatte på byens fine hotel. Jeg synes, det er spændende. Spændende, hvad der skal ske jo. Kitlen er skiftet ud med jakkesættet.
og pølserne er skiftet ud med strategipapirer og overheads. Ja, velkommen til vores informationsmøde, som jeg har indkaldt til. Jeg har sendt en dagsorden. Der er aldrig tidligere blevet holdt et personalemøde, hvor fremtidsvisionerne bliver lagt frem for medarbejderne. Det har han fået besked på, at han skal gøre af eksperterne. Sten bruger nu de næste 2 timer på at fortælle om målsætninger, strategier, markedsføring, personalepleje. Alt det, som en god leder skal tænke på. Og til næste år, der har vi et mål, der hedder 31,5 og 34, 38, 41. De tal kommer ud fra, at jeg har på nuværende tidspunkt målsætning om, at vi skal vokse 10% om året frem til år 2010. Det gik rigtig fint, og jeg synes faktisk, vi fik mange ting besvaret, som vi har været et stort spørgsmålstegn i længere tid til sæsonen om, hvordan vi skulle købe fremover, og hvad han har af plan om udvikling og omsætning. Og det var lidt slående for mig, at han havde holdt et personalemøde her for et stykke tid siden, og det var altså ikke noget, man gjorde ret tit. Og det er klart, at det skal han bruge noget mere som et ledelsesværktøj. Det er ikke nok at gå rundt og snakke med folk om produktion, om pølser, produkter osv. Han skal også en gang imellem samle hele sit personale og fortælle noget om, hvad han tænker og mener, og hvad planerne er på den lidt længere bane. Ja, vi ses derude. Frokoststuen har stadigvæk høj prioritet for Sten. Derfor tager han Stella og Karsten med på en lille udflugt. Nogle af Stens bekendte importerer indonesiske møbler, og dem vil han gerne vise Stella og Karsten. Sten roder sig endnu en gang ind i detaljer, og det modarbejder ifølge eksperterne Stens drøm om at vokse. Fordi han vil jo gerne have mere tid til forretningsudvikling, produktudvikling. Han vil gerne have mere tid til ledelse og tænke mere i strategi. Det giver han udtryk for. Så bliver han også nødt til at uddelegere. Så bliver han også nødt til at empower folk, som det hedder. Og lade folk vokse i opgaven. Gør dem større. Giv dem lov til at tage noget ansvar. Således at de har lyst til at tage initiativ. Således at de brænder for virksomheden. Brænder for deres arbejde. Men sådan en natur, den passer nemlig godt til den rå butik. Det passer godt, hvis I skulle sige, at det er godt til os til lysmøbler, så kan man få det lys. Besøget i møbelforretningen tager en overraskende drejning væk fra at give medarbejderne ansvar. Var det muligt, at vi måske kunne få jer med ud og se på det rum, vi har? Og ligesom på en eller anden måde få jer med som nogle idémennesker lige til at hjælpe os lidt med at komme med nogle detaljer også. Bestemt, men altså det er noget, vi gør meget ud af, fordi jeg skal stå for det grove. Jeg skal sådan lige have regn på, hvad der er plads til. Jeg skal have vide mange ja, hvad idéerne er derude, og så stopper mit også. Altså, fordi det der med farver, der er altså andre, der er bedre. De nipting af det må jeg så allerede, men der komplementerer vi hinanden meget godt, så der er jeg en utrolig sparringspartner, det angår. Jamen det lyder godt. Jamen det vil vi gerne gøre så. Pølserne laves efter gamle opskrifter, som blev opfundet af farfar Ernst Lampe. Nu er det Stens far, der har ansvaret for de hemmelige krydderiblandinger, og en dag går de i arv til sønnen. Når man kigger på Lampe og den virksomhed, så er det en virksomhed, der virkelig kan leve op til den her gode gamle historie omkring håndværksdyder. Og det er i hvert fald det, jeg tænker til at starte med, at det vil jeg gerne udfordre Sten med, om man ikke skulle lære at blive bedre til at fortælle den her gode historie. På sit første besøg foreslog Ralf, at Sten gjorde noget ved sin markedsføring. Så jeg har lige taget nogle produkter med her. Guldleverpølsen har fået sin etiket. Og der er det jo sjovt at læse det gennem 3 generationer, og også at man helt konkret på etiketten ser, at der er altså en, der hedder Sten Lampe, det er så dig, og din far Bent. Altså at man kommer nogle navne på, så man kommer helt tæt på virksomheden og dens familie. Men det var jo sådan set, det er jo meget god opfølgning på det, vi snakkede om sidst. Vi snakkede også om det her med at komme ud og fortælle historien. Altså I er jo forskellige andre steder. I er jo både i nogle supermarkeder, hvor man kan komme og købe produkterne.
Men I leverer jo for eksempel også til store kantiner og den slags, hvor det måske kunne være smart at få dem oplyst om, hvad det er for nogle dejlige produkter, de får i deres kantine. At der kunne man måske arbejde med en eller anden form for skiltning, og det kan jeg næsten forestille mig, at det er det, vi ser her foran os. Det er noget af det, vi er i gang med. Ja. Ifølge Ralf vil Lambes pølser blive mere værdsat, hvis dem, der spiser dem, også får en god historie om traditioner og håndværk med i købet. Og der går jeg og tænker meget over, hvordan får jeg solgt den her idé og til dem. Sådan, at ham der, som har den her buffet her til middag, synes, at det også er helt vigtigt, at det her det lige også kommer med. Ja, den bedste måde at gøre det på, det er, at man kan se, du har en fordel ud af det, fordi du får brandet dit produkt, og de har en fordel ud af det, fordi de får altså et mere spændende frokosttilbud, når der er en ekstra historie ved produktet, og det ikke bare er, nu skal vi bare have spegepølse igen, ikke? Men der er en eller anden spændende historie, og man præsenterer det på en flot måde. Jeg vil lige prøve at rejse mig, hvis jeg må tage de billeder ned, du har hængende herovre. Ja. Jeg håber så ikke, jeg kommer galt afsted med det, fordi det er simpelthen så flot. Så når jeg ser sådan noget som det her, så er det jo ekstremt sjovt, fordi det her, det virker jo, det er jo næsten ligesom at se Matador, det her, ikke? Altså, det er jo en skidegod historie. Det er jo helt fantastiske billeder der, ikke? Med slagtermesteren, hans venne der, ikke? Og den gamle bil og det gamle, butik, hvor dine forældre stadig bor i dag, ikke? Ja. Og der tænker jeg nogle gange, at sådan som for eksempel nogle af de billeder her, de hænger i dag, så hænger de sådan lidt gemt væk inde i jeres kontor, ikke? Det er sådan næsten kun jeg selv, der kan se dem, ikke? Og i stedet for tænker jeg, at det er nogle af de her billeder, man også kunne bruge på en dag på nogle af jeres produkter som udsmykning, ikke? Ja. Men der tænker jeg nogle gange, at de lever på sådan en guldgruppe, som vi godt kunne bruge meget mere. Man kan jo dele det op i forskellige stadier, når man skal rykke sig. Og det allerførste stadie, det er jo erkendelse. Og det, at der rent faktisk er sket noget, det er, at jeg kan mærke på Sten igennem de gange, vi har været her, at han er igennem en erkendelsesproces. Det synes jeg er ret stort. Møbelfolkene er på besøg hos Lambes pølsefabrik for at se frokoststuen. Hvor er vi henne? Sådan, Donna Anja, hvordan ser det med jeres tid? Sten aftaler med møbelfolkene, at de nu overtager ansvaret. Buffetflaget, der skal fortælle de gode historier om Slagter Lampe, er nu blevet designet på det lokale reklamebureau. Jeg har jo sådan selv gjort mig nogle tanker hen under vejen og prøvet at klistre noget sammen, og det blev jo ikke til noget. Og det er jo derfor, vi er her nu. Det er jo fordi, at nu har vi en professionel til at arbejde for os. Goddag, Sten. Skal vi begynde at kigge på det? Ja, jeg er jo spændt på at se, du skal også være spændt, for det er rigtig godt. Nå, det lyder godt. Ja, værsgo. Tak. Nu skal du bare se her. Her for oven, der har vi så den blå serie, og nedenfor der har vi en rød serie, og så har vi 2 blå serier. Ja, det ser sgu spændende ud det her, det må jeg sige. Det er jo noget helt andet, end jeg sådan lige gik med i tankerne, men det var også det, vi kom her for. Så det er sgu spændende, det du har fundet ud af her, synes jeg. Du kan se her, på det nederste, der står Lampe meget fremhævet. Ja. Og at en af årsagerne til, at vi laver den kampagne, det er jo at få Lampes navn frem, at få dit firmanavn frem, så man kan se, det her, det er ikke blot en krussalami. Nej, det er en krussalami fra Lampe. Må jeg låne din dekoration? Ja, det må du da i hvert fald. Vi kan lige trække lidt tættere til. Ikke tættere end 3/4 meter, jo. Nej, du skal også kunne nå. Fordi så vil jeg da gerne lige prøve at have nogen af hver her. Præcis, hvis vi tager de samme. Ja.
Det er helt klart, at de kan se på afstand, hvad der er på bordet. Ja. Jeg har besluttet mig for, at vi tager dem der. Ja, godt. Vi sætter det her i gang nu, ikke? Ja, det sætter vi i gang nu, fordi altså, tiden løber. Fredag. Fredag, godt. Jeg synes sgu, det er flot, det han laver her. Og overrasket til den positive side. Ja. Så jeg er lidt spændt på at se det sådan i virkeligheden nu, hvis du ved, hvad jeg mener, når først at der er blevet lavet en buffet, og de her de så kommer til at stå der hen mellem tomater og pølser. Og, ja, det bliver spændende. Det jeg så godt kunne ønske mig, når nu jeg skal rådgive Sten, det er så, at hans produkt endnu mere fortæller den historie om, at han er anderledes. Eksperterne er kommet på besøg hos Slagter Lampe, og Sten vil meget gerne vise dem frokoststuen. Det er jo helt det gør det så meningen, at vi skal have nye møbler ind. Ja, de er bestilt også, så det er sådan over i den stil med bordene. Og... Så det kan vi se næste gang, vi kommer? Det kan vi faktisk, ja. Det er jo en helt ekstrem forandring fra det, vi var her første gang. Ikke? Så det er jo meget, meget lækkert nu her. Virkelig en fødevarevirksomhed værdig, og man kan komme herned i meget lækre, lyse lokaler og spise sin frokost. Kimi Christensen vil gerne lige tale med Sten om selve forløbet. Hvis du sådan reflekterer tilbage på processen,